foreningsudvikling som koncept, det virker, og det skaber vedvarende forandring. Og det, der virker, det er, at foreningerne gennem 9 måneder arbejder i deres egen virkelighed, og de bliver udfordret på den virkelighed. Jamen at være med i DM i foreningsudvikling, det tror jeg for os har betydet, at vi fik luft under vingerne. Vi fik lov til lige pludselig at gøre noget nyt. Vores ønske det var at prøve at kigge på, hvad var det vi gjorde, og hvad var det vi gerne ville gøre i fremtiden. Og vi gjorde jo det, som en idrætsforening gør. Vi udbød de almindelige sportsgrene, og vi gjorde det, som vi plejede at gøre. Men at være med i DM, det gjorde, at vi fik lov til at spørge vores brugere og vores lokalområde, hvad det egentlig var, de gerne ville have, vi gjorde. Og de ville gerne have de gamle dyder, men de ville også gerne have noget nyt. På mange svarene, så stod der volleyball, volleyball, volleyball. Og det var der ingen af os, der havde set komme. Vi har aldrig haft nogen, der har spurgt om, hvorfor vi ikke havde volleyball. Så fik vi efterfølgende selvfølgelig øjnene op for det. Og vi lavede i samarbejde med vores lokale kommune og med DGI nogle arrangementer, hvor man kunne komme op og spille volleyball. Vi fik tegnet volleyballbanen på gulvet i hallen. Så rent konkret, så skete der pludselig noget, og det blev synligt. Så vi kan se, at udvikling skaber udvikling. Så når foreningerne de oplever, at de ligesom kører i den her udviklingsproces, så er det faktisk med til at fastholde dem i den her udviklingsproces. Så det foreningerne de får ud af det, det er øget antal frivillige. Det er en oplevelse af, at det er mere positivt at være med i det her arbejde. Så alle foreningerne de får tilknyttet en konsulent fra DGI, som følger dem igennem de her 9 måneder. Og konsulentens rolle den er ret vigtig, for konsulenten han er i stand til både at udfordre foreningerne, men også at støtte dem. Og den her udfordring det er også en af de primære driver, som er med til at skubbe foreningerne i gang. Så konsulenten han er i stand til at udfordre status quo. Han er i stand til at spørge, hvorfor gør I sådan her? Eller kunne man gøre sådan her? Så han er med til at skubbe dem, og så er han med til at vise dem, hvilke veje de faktisk kunne gå i. Jamen, min rolle som konsulent i forhold til en DM-forening, det er jo at hjælpe dem på vej i processen. Men det er deres egen proces, så det er jo ikke en proces, jeg skal styre, men jeg skal give den sparring og den inspiration, som der er behov for. Vejledning, hjælp, men også måske lige udfordre lidt og få dem til at tænke nogle tanker, som måske ikke lige har været på bordet i første omgang. I vores tilfælde og med det konsulentsamarbejde, vi havde med DGI, der betød det helt sikkert, at vi som gamle foreningsmennesker pludselig turde gøre nogle ting. Vi gjorde bare noget, uden at tænke egentlig i langsigtede konsekvenser. Og det gav han os lov til. Og når vi så kom helt ud af en tangent, så sagde han, hov, stop, har I lige overvejet. Og det var rigtig godt. Det er vigtigt at blive ved med at udvikle os som forening, for at vi har en berettigelse i det her lokalsamfund. Og for at vores brugere og vores idrætsudøvere, de føler, at de har et sted at gå hen. Vi skal gerne være et dynamisk hus. Og det er, hvis vi skal være det, så skal vi blive ved med at udvikle i de tanker, som vi har omkring fremtiden.